28. dag med Hydro Garden. Her er Jordan Farne. Og husk, subscribe, gå share og læg en kommentar. 28. dag. Prøv lige at se en størrelse. Det er jo helt enormt så flot, dem her, de er gået hen og blevet. 28 dage. Og så ser det faktisk ud, som om man snart kan tage nogle af dem her op og så bare begynde at spise. De er godt nok blevet flot. Sådan ser hele stativet ud nu. Og det bliver jo sådan helt nærmest en helt grøntsagsstativ, når det her det bliver færdigt med masser af salater. Vandet, det forsvinder sådan lidt hver dag. Men det skal bare køre sådan der hele tiden. Hold noget cirkulation i det, så det ikke står hen og trækker alle og sådan noget. Altså vandet, det skal bare køre konstant hele tiden. Og så kan du se som her, så kører bussen altså. Og første trin, det er de her. Og anden trin, det er dem her. Det kører, som det skal her på 28. dag. Thanks for watching. Tak fordi du kigger med. Udon Thani, den østlige Thailand. Siam Holm og Thani Beach er i det her projekt.